Velkommen til Københavnerliv, kulturkanalen, der guider københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden på de seneste teaterforestillinger og med forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. Tør jeg godt love, virkelig en godt. Den hedder Du kan alt, og den er Christian Junkersen, manden bag fantastiske værker, som med undtagelsen, og du forsvinder. Og den her, det er noget helt andet, men det vil vi nok få at vide nu her. Ifølge en hovedperson, som gennemgår drastiske hændelser og sære transformationer, og måske kan den der forside med de der kinesiske æsker, det give et hint om det. Christian Junkersen bliver interviewet, af Aminata K. Og værsgo til jer. Tak skal du have. Kan I høre mig? Ja. Skønt. Christian, velkommen til. Mange tak. Og velkommen til publikum. Jeg synes, vi skal starte med at kaste os. Vi fik lige en lille smule introduktion til bogen her, men jeg synes, vi skal tegne et omrids lidt om, hvad den handler om. Ja. Vi følger jo Per Berg, som er 48, som hvis kone går fra ham, og hans kone eller hans søn er flyttet hjemmefra. Og hvad så? Hvad gør man så med livet? Er det korrekt forstået? Det er korrekt forstået. Der starter bogen. Jeg prøvede at skrive en bog, som egentlig er en udviklingsroman. Man plejer at have, vi forestiller os menneskelig udvikling i masser af bøger, har vi set det. Vi møder folk, når de er børn eller teenager, og så følger vi dem ind til de er 40, og siger man, nu er det landet der. Det var det. Og så har man simpelthen forestillet om, sådan som man er 40, er man nok også, når man er 55, eller når man er 70, eller i hvert fald 65. Og det synes jeg bare er pivhamrende forkert. Jeg har skrevet en udviklingsroman, hvor man møder Per, da han er 48, og så følger man ham i 10 år, efter at hans søn er flyttet hjemmefra, hans kone er skilt, og han er et helt andet sted hen. Og udgangspunktet, kan man sige, som du refererer det, at konen er flyttet, og sønnen er flyttet, det er ligesom sådan meget, som vi kender det, mand i krise midtvejs. Men den er, jeg har prøvet at skrive en bog, som er anderledes end det, en bog, altså, som kommer vidt omkring. Der er både Bali og Brasilien og Italien, og han kommer til hele verden. Og der er kapitler, som er sådan humor, og der er kapitler, som er gru, og der er kapitler, som er parforholdsintensitet, og der er samlivsroman. Så det er en roman, som ligesom Per prøver at lave, starte forfra igen og igen, og gøre noget nyt, og udfolde sig og blive en anden, så gør bogen det egentlig også en struktur, som støtter ham mere, end som spærrer ham ind. Nu sagde du midtvejs to gange i træk, og der plejer jo at lyde krise efterfølgende, når nogen siger midtvejs. Er det en midtvejs krisebog? Ja, det er en midtvejs krisebog. Er det din midtvejs krise, eller Pers midtvejs krise? Altså, jeg ved ikke. Jeg har det der med ordet krise. Det er jo, man har alting op til overvejelse. Det synes jeg på en eller anden måde lidt af det ideal. Vi er bare forbundet af krise. Der skal man være ked af det. Man behøver ikke kun at være i tvivl om alting, mens man er ked af det. Jeg har sådan lidt ligesom ideal at være åben og nysgerrig og egentlig i tvivl om tusind ting, og så prøve samtidig at være i godt humør. Det er sådan, kunne Per også sige. Jeg har det, lige må tilføje, Per er en speciel fyr, som er meget en flydende karakter, anderledes, som man plejer at se de andre romaner, og han har været svært at skrive frem. En person, som kan forandre sig igen og igen, og som har som ideal at blive flydende, som har som ideal, at man kan kaste sine traumer af sig, man kan kaste sin fortid af sig og starte på en frisk, og det gør han igen og igen, og det følger vi ham i, og det gør ham til på nogle punkter et ideal for folk, der har det svært. Altså, der er masser af mennesker, som ønsker, at de kunne smide deres gamle bitterhed eller vrede fra sig, men det gør dem samtidig også uhyggelig. Og nu er jeg tilbage til, at du ville spørge mig om, hvor meget Per, hvor meget af mig. Altså, min redaktør sagde, Christian, den bog, du har skrevet, det er en gyser, og det mest uhyggelige i hele bogen, det er hovedpersonen. Og så sagde jeg ikke til ham, i hvor høj grad den er bygget på mig selv, fordi men, det er den. Det er, at jeg trækker nogle ting fra mig selv ind i ham, og giver dem et twist, så man lige bliver
hvad sker der her? Men omvendt så er Per vel også et billede på en sådan meget almindelig mand i den forstand, at han går ind i det her med terapi, som er meget op i tiden, også måske særligt for den aldersgruppe. Der er noget klaverance også, der er noget en masse åndedrætsøvelser og meditation. Men det er jo ikke nok for ham, for han går ind og bliver terapeut selv. Ja. Så på den måde så hopper han også lidt over på den anden side af krisen, kan man sige det? Altså, man kan sige, der laves masser af tv og skrives masser af bøger om coaching og mindfulness-universet for tiden. Og det er stort set altid tager pis på det. Ja. Jeg tager ikke pis på det. Og det kan også være, at det måske virker distraherende på nogle læser, for det er man vant til, at der skal tages pis på det. Jeg tager ikke pis på det. Jeg synes, det er fuldstændig reelt, fuldstændig en alvorlig og virkelig vigtig ting. Hvis man er 50 år gammel, og man synes, at ens tidligere liv er kørt ind på en blindvej, eller man vil noget andet, eller man har det svært, eller man bare har lyst til at opleve noget nyt, at man så tager på sig, se, undersøg, hvad er der for nogle muligheder? Hvad kan jeg få for noget vejledning af de her muligheder? Hvilke veje kan jeg gå? Det er næsten sige heldemodigt at forsøge at starte på en frisk, hvor alle andre synes, det behøver du ikke at gøre, og hvis du gør det, er du en lille smule til grin. Jeg synes, det er heldemodigt. Men derfor kan man jo samtidig også godt undersøge det. Altså ikke så det er alvorligt, så det er ikke, bogen er ikke bare en joke på hans bekostning. Bogen er en undersøgelse af, hvem er han? Hvordan er hans psyke skruet sammen, og så dermed også noget om os alle sammen. Ja, for han rejser for eksempel til Bali, og lever det her resortliv, som jeg kunne forestille mig mange, om ikke noget af det, vi strømmer om, men i hvert fald lege med tanken en gang imellem, når det hele ser sådan lidt sort ud, og det er sådan lidt koldt, og det vejr, vi har nu, og det bliver kun værre, og sådan noget. Så kan man jo godt se for sig, at det er attraktivt at skifte ud med en kokosnød på en strand. Ja. Og det gør Per jo. Ja. Men det er, som du selv siger, en fortælling, vi tit har sådan lidt ondt af måske, eller det bliver sådan lidt tragisk med sådan nogen, der flygter fra noget. Synes du også, Per flygter fra noget? Ja, helt sikkert. Men det er der ikke noget galt i. Har han vild appetit på livet, eller er han bange for døden? I don't know. Det kan jeg ikke lige sige. Og flygter han fra noget? Jeg bor selv på Malta. Ja. Og der er omgivet af mennesker, som har rejst sig til i en alder af 50 eller 60. Øj, der er ikke fast her. I en alder af 50 eller 60, og man startede på en frisk. Jeg skal lige have fat i noget, der hiver. Og det synes, har jeg været vildt inspirerende for mig at møde de her mennesker, som, altså, nu, hvad ved jeg, en tidligere sælger i et medicinalfirma i Ur-distriktet, som så bliver naturvejleder på Malta, eller en tidligere bankmand i Deutsche Bank, som så starter en tapas-restaurant, eller alle de her folk, som får helt nye liv, og hvis man skal gå til den helt vilde kerne, altså en person i min omgangskreds, som var en revisor i England, og mand, og som så flytter til Malta, bliver kvinde og kunstfotograf, og bliver gift med en tysker, som har boet 10 år i Indien, og hun er undervist i folkedans. Altså bare sådan nogle skæbner, man siger, okay, det er ikke lige det, jeg plejer at møde hjemme i Danmark. Og jeg synes, det har været vildt inspirerende. Og det er jo også noget, altså, man vil sige, alle er enige om, min bog er forvirrende. Spørgsmålet er den forvirrende på en god måde, hvor man siger, wow, det her, det er nysgerrighedspigerne, det kan jeg lide, jeg skal læse videre, det er bedre end alt muligt andet, som er mere ordinært, eller som man, det er forvirrende på den forkerte måde. Det kan man ligesom diskutere, og det er op til, hvordan folk har det, det kan jeg jo ikke afgøre. Det her med, at jeg tror, at den der dobbelthed, nogle af de dobbelthed, der er i bogen, det er, at jeg på den ene side faktisk ser op til mennesker, der starter på en frisk. Ja. Og folk, der flygter. Jeg ser op til folk, der flygter for noget. Folk, der har haft det virkelig svært at starte på en frisk. Og samtidig med, at jeg ser op til det, så kommer min egen perspektiv også ind i det. Og jeg har nogle gange et sådan lidt sort billede af, hvad vi mennesker kan gøre ved hinanden, og hvem vi er. Altså de er, der har læst undtagelsen herinde, ved, jeg kan se ret sort på menneskelig interaktion. Og det fletter sig sammen. Ligesom I kender et stykke stof, der er vævet gul den ene vej og lidt af den anden vej. Det giver spil, og det giver spil også i bogen, som man har både Per og bogen, bliver sådan, kan forstås på mange måder. Du nævner før det her med, at du tager det, som nogen vil kalde selvhjælp, meget alvorligt, og gør ikke spor grin med det. Ja. Samtidig så er der også nogle personer, vi møder på Bali, Rita og Dorit og Liz, som
repræsenterer sådan en plastikkultur, kan man sige det? Jo. Som også er noget, som typisk bliver gjort grin med, men som heller ikke er noget, Per fordømmer. Ja. Og det synes jeg i virkeligheden er sådan et tema hele vejen igennem bogen. Vi møder alle mulige forskellige skæbner, som vi antager, at vi skal synes noget om. Ja. Men det er aldrig rigtigt der, vi når hen. Ja. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, om du har mødt Liz og Rita og Dorit i virkeligheden. Altså, skal jeg måske lige sige, det der Per på Bali, han bliver skilt fra en kone, som har gjort meget mere karriere end ham. Hun er en højt placeret HR-boss. Yes. Og han selv har også klaret sig fint inden for kommunikation, inden for det offentlige, og gjort det godt, men det er faktisk ham, som oftest taget sig af deres søn Silas. Og derfor, da Silas flytter hjemmefra, så er det Per, som faktisk er mest ramt. Så da hans super karriere-minded kone siger, at der skal ske noget nyt i mit liv, så går han ned med flaget, og det hun gør, det er, hun får sin arbejdsplads til at betale ham et luksusophold på et super luksus spirituelt resort på Bali. Og hun får, altså man kan sige, det at få HR-afdelingen til at sige, at vi har en person, der bliver skilt i vores firma, hun risikerer at få det rigtig dårligt, hvis ikke hendes mand kommer på luksusophold. Det er lidt svært, men man kan også selv er chef for HR-afdelingen, så gør det nok lidt nemmere. Så hun får betalt det her super luksusophold, og jeg laver jo research på alt, hvad jeg skriver, så jeg har selv også været på sådan et sted, og meget fascineret af det her. Og det er altså, jeg var så i Thailand, et sted, hvor at ligger ude i junglen, grundprisen er lille, og arbejdsløn er ingenting, og det koster alligevel 4-5.000 i døgnet at være der. Jeg fik så, jeg anmeldte det, jeg er mediefolk der, ikke? Jeg ringede op til det her super luksushotel, som er drevet af en tidligere buddhistmunk, som nu er mange millionær, og som så har lavet sådan en form for indisk ashram for mange millionærer ude i junglen i Thailand. Og jeg ringede op og sagde til ham, kunne du ikke tænke dig at blive anmeldt af Børsen Danmark, Skandinaviens største avis for mange millionærer og rigeste mennesker? Jo, det ville de da gerne. Vi kan ikke rigtig, altså, ja, men du må selv rejse, vi kan ikke selv rejse. Det er fint nok, sagde jeg så. Så ringede jeg til Børsen. Kunne ikke tænke jer at lave en anmeldelse der? Det vil jeg gerne, vi kan ikke betale noget for det. Det er fint nok. Og så fik jeg gratis en uge, hvor det koster altså over 4.000 i døgnet, og alle har deres egen personlige yoga-rådgiver og deres egen helsevejleder, og man ankommer og bliver fortæt testet alt muligt kinesisk medicin, når man spiser den lækre økologiske mad, osv. Og det var jo sjovt, og der var jeg og lærte de her mennesker at kende, og hele den der vibe at kende, og det fører sig til et kapitel i bogen. Det tager mig jo lang tid at skrive, men den del var så en af de mere behagelige af det, ikke? Fordi jeg har jo også, som led i min research, har jeg jo også kriminelle, for eksempel, altså, og der er en ungdomskriminel, der flytter ind hos Per, og der er jeg så, altså vi kender jo alle sammen kriminelle fra medierne, og der er jeg så altså selv ringer til kriminalforsorgen, meget typisk mig også, og spørger mig, om jeg får lov til at komme ud og besøge fængsler, og er det at få lange samtaler, og render rundt i danske fængsler og udslusningspensioner, og får venner der, og snakker med folk, og kommer også selv på kursus med dem. Jeg har været på flere kurser for kriminelle. Jeg har været på kursus i voldsforebyggelse, hvor der sidder mig, og så sidder der 10 voldsdømte mænd. Og så bliver vi så undervist i, hvordan vi lærer at kontrollere vores impulser og næste gang. Og jeg er jo ikke voldsdømt, og jeg har ikke aldrig gjort sådan noget. Men jeg kommer ind i det, og det er, medierne har hængt så meget i det med at få fakta på plads. Memory research. Det er slet ikke det handler om. Det handler om at komme ind i mennesket, og du spørger. Jeg har ikke glemt dit spørgsmål. Det er godt. Har du mødt de tre kvinder på Bali? Jamen det har jeg. Jeg møder de mennesker. Jeg prøver på at skrive om mennesker, som er mere virkelige end klichéer, vi bare finder på. Ja. Både i mødet med de tre på Bali og med mødet med Michael, som er den ekskriminelle i bogen, ja. Der fornemmer man, at Per genopfinder sig selv. Og det, ja, gør han i alle de mennesker, han møder i bogen, ja. Og der er mange mennesker, han møder, ja, i bogen. Kan man se det som en undersøgelse af, hvor mange gange man ligesom kan genopfinde sig selv? Helt sikkert. Er det den rejse, du har været på, det, altså, som ikke var faktisk mange, der er mange aspekter i den. Man kan sige, en hvilken som helst roman, som man kan give et godt indtryk af på en halv time, det er en dårlig roman.
En roman skal rumme mange lag, og når en roman er på 750 sider, så skal den rumme alt muligt. Og et aspekt af det her, det er noget med, hvor meget kan man genopfinde sig selv. Og Per i bogen, han er blevet virkelig god til det. Han starter med bare at ville lære det, og så bliver han så god til, at han begynder at undervise andre i det, og bliver selv simpelthen coach. Og det er jo... Det er ikke urealistisk, at den meget, meget store internationale spirituelle vejleder, Deepak Chopra, hvis det udtales rigtigt, han startede med at ville tage et rygeafvænningskursus, og så fører det ind til det andet, og nu sådan en helt guru for millioner af mennesker i hele verden, fordi han kommer ind i det og viser, at han er rigtig god til det. Og på samme måde med Per, han skal bare over en skilsmisse, og så tager det ene det andet. Den handler i høj grad om, hvordan man kan genopfinde sig. Og så som jeg sagde, den har mange lag. Man kan ikke bare forklare den på en halv time, så ville det være en dårlig bog. Den rummer også andre aspekter, og Per udvikler sig fra at være en person, ligesom mange af os, til at blive underligt afstumpet af helt, underligt afstumpet. Hvis nu man har en god ven, og man ved, at den her ven er så dygtig til at meditere, og så god til sine åndedrætsøvelser og sine mentale træning, at han kunne i virkeligheden brænde ens hus ned, stjæle ens ting og slå ind ihjel, og så vil han 3 dage senere sige, jeg har det godt. Det er en uhyggelig ven. Altså på den måde, så det at være ekstremt god til nogle af de ting, vi idealiserer inden for coaching og terapi, er lidt uhyggelige. Og Per er også uhyggelig, han forandrer sig karakter undervejs og bliver mere, jo flere mennesker han er, bliver i løbet af bogen, eller lever sammen med i løbet af bogen, jo mere bliver han også, der er noget lidt tomt over ham til sidst. Han er lykkelig, men tom på en eller anden måde. Vil du ikke læse et lille stykke af bogen op for os? Jo, det vil jeg godt. Så alle kan få en fornemmelse af, hvor vi er henne. Bogen er i 2 bind, til kun 300 kroner faktisk, hvad der er usædvanligt. Og det er også usædvanligt, når jeg er i 2 bind. Jeg har jo skrevet tykke bøger, og altså 300 kroner til sammen. Jeg har skrevet tykke bøger før, og det er den kritik, jeg overhovedet har fået mest af læsere. Det er det, jeg siger, Christian, det er dejligt, dine bøger er lange, men jeg kan godt lide det, men de er så tykke, vi kan ikke tage dem med i seng. Så derfor har jeg tænkt frem her nu med den her. Og og jeg sagde til forlaget, at jeg gerne have den i 2 bind, og de sagde, det er helt ok, og så tænkte jeg, det her, det er sådan noget, hvor er man 3 uger før bogen går i trykken, så får jeg en opregning. Vi har regnet på det, og vi har fundet ud af, at vi er nødt til, at den skal være 1 bind, hvis vi skal holde den på kun 300 kroner for hele romanen. Sådan. Så jeg fik det simpelthen ind i kontrakten. I stedet for at forhandle royalty, så sagde jeg, at der skal stå i kontrakten, at den skal udgives i 2 bind. Og også maks 300 kroner for de 2 bind. Så det står i min kontrakt. Og jeg vil læse op simpelthen fra starten, hvor vi møder Per, før at han er kommet i gang med alt det her. Og det er den situation, han er i, hvor at, sønnen flytter hjemmefra. Han skal studere i København. Vinden blæser gennem Eskildsgade på Indre Vesterbro. Den virvler støv og blade og forældre op. Ja, alt hvad der er indtørret og brugt. I må være her om eftermiddagen, siger vores fuldvoksne børn. I må være her, når I kommer med vores nye møbler, og når I kommer med det hjemmevaskede tøj, og når I hjælper os med at få køkkenskabet til at hænge lige. Men derefter er det hjem. Og blæsten suger lugten af de friskmalede vægge ud på vejen. Alle disse vægge, som vi forældre maler løs på med farver, vi ikke forstår. Vi forældre, som trykker malerullerne med for voldsom kraft, hektisk og næsten med smerte i håndledet, mod ujævne vægge, som ville være blevet spartlet glatte hjemme i Kolding eller Roskilde, eller hvor børnene boede indtil for en måned siden. Og når vi løber ud i vores uschammerende biler for at hente det værktøj, som vi var forudseende nok til at tage med, blaf fra vores tøj i Vesterbros storme. Vores tøj, som vi i morges valgte blandt det ældste og kedeligste i skabet, fordi det skal kunne tåle at blive plettet, når vi maler. Som om ikke alt vores tøj er så ligegyldigt, at pletterne kun kan gøre det en smule interessant. Og selvom vi løber med larme, langende, næsten ungdommelige trin ned ad den trappe, og selvom vi er hastet gennem blæsten og hurtigt i bilen finder det nødvendige værktøj, som ligger ovenpå et lag afskærmningsplads, fordi der ikke er nogen grund til, at bilen skal blive mere beskidt end nødvendigt, så bliver vi lidt siddende længere, end vi ville på førersædet. Med årene er vores gråd blevet mærkeligt lydløs. Med årene er det kommet dertil, at nogle mennesker tror på os, når vi siger,
Nej, det er ikke noget. Uden at vi ved, hvordan det er sket. Nej, nej, ingenting. Og sådan sidder vi i vores biler og gør det, vi nu gør, som ikke rigtig er at græde og ikke rigtig er at lade være, og som ikke rigtig er at haste ud efter værktøjet, ikke rigtig er at hente det i normalt tempo. Mens solen synker lavere over Vesterbro, næste generation skutter sig ved kaffebarernes udserveringer, og vinden blæser op, så et stykke ispapir lander på forruden, og vi af grunde, vi ikke ønsker at tænke over, finder bilnøglen frem og sætter den i tændingen alene for at kunne starte vinduesviskeren og få det ispapir skubbet væk. Først da papiret blæser videre ud blandt frisørsalongerne og butikkerne med specielt byggede cykler, bliver gråden så stor, at ingen, som viser en den mindste interesse, kan undgå at bemærke den. Og det er lige før, det befriende, at de ikke ser os, de skønne unge mennesker, som holder om hinanden om skuldrene, og jubler, mens de springer hen over fliserne på Eskildsgade. Bilerne på Indre Vesterbro er fulde af grædende fædre og mødre, og ingen ser os. Ved du hvad, jeg har lyst til at sige noget, før du stiller dit næste spørgsmål. Og ved du hvad, det synes jeg, du skal gøre? Fordi jeg kan høre på publikum, mens jeg læser det her op, at folk er så lidt i tvivl. Nogen mærker vemodet over en søn, der flytter hjemme fra en fase, der er slut, og glider ind i en altså den tilstand, og andre sidder faktisk og morer sig, og sidder og griner. Og det skiller publikum, sådan lyder det her op fra scenen. Og det er jo enormt fascinerende. Det er enormt fascinerende, at en tekst kan ligesom kalde de der modsatrettede ting frem. Og jeg er meget fascineret af de forskellige genre. Den her bog er nu, min redaktør kaldte den en gyser, men der er også blevet kaldt som en kærlighedsroman. En stor del af bogen er en kærlighedsroman. Det er en samlighedsroman, der er indlagt små tekster, som er sådan nærmest fagagtige, ligesom også i undtagelsen i øvrigt jo. Og der er indlagt små bitte eksperimenterende noveller, for der er en person, der søger ind på forfatterskolen. Og altså, der er alle de her ting i bogen. Så jeg er meget optaget af genre, de forskellige genre, og jeg er også fascineret af forskellen mellem komedie og tragedie. Jeg har tit oplevet, når jeg er ude og holde foredrag, at så kommer folk bagefter hen til mig og siger, Christian, ved du hvad, du er faktisk virkelig sjov. Det er egentlig overrasket. Hvorfor skriver du ikke noget komedie? Så er det så interessant, at faktisk de ting, de har siddet og læst i romanen derhjemme, og de har været grebet og synes, det var medrivende og sorgfuldt. Hvis de bare havde læst det ene kapitel, ville de have grinet. Jeg har vist kapitler til folk, og så opfatter folk det som komedie, fordi jeg har en lille... Altså holder folk lidt ud og udstiller dem lidt. Men hvis du læser hele historien, så får du en indlevelse, og så er det bare pludselig det ikke sjovt længere. Så de lange romaner, de er ikke komedier, men hvis du læser et afsnit, kan du faktisk more dig over det, som folk, nogle mennesker gjorde her. Hvis nu vi forestiller os, tv-serien Klovn kender vi alle sammen. En komedie. Hvis nu at den var fortalt på en fuldstændig realistisk måde, set fra Mias synsvinkel. Det var fuldstændig skrækindjagende historie om et parforhold, der er forfærdeligt dysfunktionelt. Og på den måde kan den samme historie have forskellige ting. Og det er noget af det, som i denne her bog også, undskyld, jeg taler så længe. Du skal bare give en gas. Jeg talte før om at væve et stykke stof, så du både har håbet og i teksten, og men du også har misantropien, men du kan også væve et stykke stof, så du har både nogle komiske elementer og nogle tragiske elementer, og så vil det en grund til at gøre det, det er ikke bare for æstetiske grunde, stilistiske grunde, at sige, ej, se bare, hvor blæret. Det er for at komme tættere på livet. Det er for at forsøge at prøve at skrive en roman, som når man læser den, første gang, så får man en anden oplevelse, end hvis man læser den igen, eller bare læser et kapitel en gang til. For sådan er livet. Det er et problem med bøger, at hvis du kigger tilbage på dit liv, som alle herinde gør, er jeg sikker på, at nogle gange tænker tilbage på en eller anden episode, hvad skete der egentlig der? Var det her min skyld, eller var det deres skyld? Hvordan hang det sammen? Du får ikke noget svar. Livet, det sidrer uafsluttet på den måde. Men hvis du, de fleste romaner, så går du ind og siger, det var sådan, der hang sammen. Slut. Ja. Og det... Sådan skal min bog helst ikke være. Sådan skal min bog skal helst være ligesom livet. Det er ikke bare for at prøve, hej, hvad kan jeg gøre håndværksmæssigt, fordi jeg har skrevet i lang tid. Nej, min bog skal også have den der citron. Jeg har et godt eksempel på det, faktisk. Ja. Fordi min favoritscene i bogen, ja. Synes jeg var enormt komisk. Ja. Hvor Per er til klavoyant sammen med Michael. Ja.
Og Per har ligesom sat sig for at ville udstille, at den her klaverjant er fuld af noget fup, og han prøver at bilde Michael ting ind. Ja. Og derfor får han ligesom svaret ja til, at hans søn er død. Altså Per gør. Ja. For at snyde klaverjanten. Ja. Men så fordi klaverjanten sådan ja, det er han jo, så bliver han pludselig i tvivl. Fordi kan han være blevet kørt ned af en bil? Ja. Og så bliver han ramt af angst og, og sorg, og det hele er sådan ligesom ude af kontrol, og det, og det bliver sådan en meget pinlig affære for alle. Så nævner jeg det så for en af mine kollegaer, som også har læst bogen, som synes, at det var en enorm, som blev enormt ængstelig af scenen. Altså vi har haft to vidt forskellige oplevelser af det, fordi han kunne genkende min kollega, at og den angst, der nogle gange opstår i en, når man kommer i tanke om, at der potentielt kan være sket ens børn noget. Ja. Ikke? Så det, som man kan sige, der havde vi jo lidt samme oplevelse, som publikum potentielt har haft her. Jamen, jeg er henrykt, når du siger det der, for det er simpelthen mit mål. Og det kan selvfølgelig godt forvirre folk. Hvad er det? Altså, tonen er jo lidt neutral, ikke? Altså sprogtonen. Skal jeg le her, eller skal jeg have medfølelse? Hvor skal jeg hen? Jamen, altså, det skal egentlig skifte fra hvem, efter hvem du er, og efter om du har læst den før, og hvad du tænker. Altså, jeg har med den her bog, jeg har aldrig fået så gode oplevelser og anmeldelser i mit liv. Jeg har heller aldrig fået så dårlige anmeldelser i mit liv. Der er nogle anmeldere, som er bare fuldstændig, de kan slet ikke have den. Og den der dobbelthed er jo også enormt spændende. Det er jo den samme bog, det jeg har læst, men man kan altså forstå den på mange måder, og jeg vil selv opfatte, at den er, altså som, hvis man har nogen, hvis man selv har læst den, så tror jeg, rigtig mange mennesker har lyst til at vise den til en ven, ligesom du har gjort. Hvad synes du om det her? Og så vokser den altid, hvis man er i en skrivegruppe, eller hvis man har nogle venner, og man deler den med, så vokser den, fordi den kan faktisk forstås på så mange måder, og det er meningen. Nu skal vi lige, jeg har ikke så meget, forfærdelig meget tid tilbage, så jeg vil gerne lige vende tilbage til, ja, det går godt, til det, du lige læste op. Ja. Fordi det er ikke så længe siden, jeg har læst bogen, men fordi jeg jo har læst den til slut, så er det jo en helt anden Per, som er præsent i min hukommelse, end ham, vi møder lige her. Ja. Og jeg havde en oplevelse af, at det var faktisk lidt absurd, at han går fra det til det, han er, da jeg ser ham sidst, ikke? Ja. Og han ændrer sig enormt meget efter, hvem han møder, og hvad for nogle situationer de er i livet. Kan man lidt sige, at han bruger sine relationer til at udvikle sig som terapeut, og at i virkeligheden er den egentlige rejse, han er på? Ja, det kan du 100% godt sige. Det kan du fint sige. Så det, han har, der er nogle overordnede strukturer, som ligger nedenunder. Nu ved jeg godt, at vi har kun 2 sekunder tilbage, så jeg presser det til det yderste her, og hun står allerede der, som ligesom ved Oscars, jeg begynder at spille musikken, gå væk. Men jeg har altså noget, jeg gerne vil fortælle. Altså, vi er vant til, at hvis nu vi forestiller os nogle romaner, der er en roman her, der er en lille pige, hun har kæmpe store problemer med sin mor. Og så følger vi hende gennem et helt liv, og så når hun bliver gammel, så enten forløses hendes relation til hendes mor, eller også så forløses den ikke, at hun erkender noget med sin mor. Det er en fortælling. Har en anden fortælling, roman 2 kalder vi den. Roman 2, der er en lille pige, hun elsker at gå rundt i sin store skov, men så kommer der en stor koncern, bygger hun til at rive skoven ned for at bygge betonblokke. Så følger vi hende gennem et helt liv, hun er gammel, så bliver hun miljøkommissær i EU og passer på naturen. Det var på 1 og på 2. Nu tager vi på 3. Der er en lille pige, hun har kæmpe problemer med sin mor, så bliver hun gammel og bliver miljøkommissær i EU. Mordsvær historie. Hvad er det? Den hænger der overhovedet ikke sammen. Eller bog 4. Der er en lille pige, hun er knyttet til en skov som en lille. Så bliver hun gammel. Så forløses hendes relation til hendes mor. Hvad var det for noget? Der er det, at vores idéer om, hvordan en roman skal være, har en struktur og har et forløb, som vi alle intuitivt forstår. Og den struktur er mere snærende end livet i virkeligheden. For i virkeligheden, der skiftes folks temaer ud undervejs. Og man kan se det, når man læser biografier. Det er en af de fede ting med biografier, det er, altså der kan fint være en lille pige, som har problemer med sin mor, og så kommer hun ind i dansk socialdemokratisk ungdom, og så er der alle mulige intriger der, og så kommer hun et job i Bruxelles, og så sker der ting der, og så bliver hun politiker, sådan og sådan, og der sker alt muligt, og sådan er virkeligheden. Og igen, når jeg forsøger at tviste en struktur med fuldt overlæg, så det er ikke for at spille smart, det er for at forsøge at have en roman, som kommer tættere på, hvordan det virkelige liv er. Er det? Yes. Thank you.